Den første nat var helt klart den værste. Og sige farvel til Karsten og min datter, og så det var bare et helvede. Man er jo nok ikke i tvivl om, hvis folk er meget trængende, så og et kvarter lang tid inden vagterne kommer, jamen, så kan man altså tage en stol hen og tisse i håndvasken. Det at sidde i fængsel, det er, når nu det skal være, kan man sige, det er okay. Det er meget bedre end forventet, hvis man kan sige det sådan. Hej, skat! Jeg ved godt, at det er jul. Skål, skat. Så har vi hele livet foran os. Ja, indtil du rører spillet ned gang, men det skal du prøve at undgå. Ej, hvor er du ond. Nå, det tror jeg sgu ikke bliver sjovt. Carsten kan jo godt lide gylp, fordi så kan han hurtigere få den ud, og han tisser jo alle steder. De der underbukser, du stjal for den unge fyr, der er der ikke gylp i. Jo, det er der. På vej har tæt og tisser ned i en kop. Ej, for pokker det. Prøv lige at se. Jeg har tabt den der i toilettet. Du kan da ikke stå med nej. Det er bare tyst det her. Skat, jeg vil ud. Det kan jeg ikke lade sig gøre. Nej, for helvede. Er der ikke nok? Nej. Det er det her. Han er skidt derovre. Nej. Måske være med for noget døbelse, I aldrig har smagt før. Det kan jeg godt sige. Ja. Kan vi stille? Kæft! Det kunne godt se ud, som om vi skulle lave en pornofilm. Nej, nu sætter du dig bare ned og gør, hvad du skal. Ja, vi kan sgu da ikke sidde og tisse med trusser på. Skat!